Jeg vil ikke sige, at jeg er mere på hjemmebane som foredragsholder, end jeg er som formand. Men jeg har trods alt været hjertelæge i længere tid, end jeg har været formand for Hjerteforeningen. Jeg er uddannet hjertelæge, og jeg har indtil for 2 år siden arbejdet med at lave kransårundersøgelser og ballonbehandling på patienter med overforkalkning. For 2 år siden blev jeg så ledende overlæge, og det vil sige, at jeg er blevet såkaldt skrivebordslæge, og det er jo på sin vis både godt og skidt. I hvert fald synes jeg nok, at jeg savner patienterne, men der er også nogen, der skal prøve at se, om de kan lede biksen, så det er så det, jeg gør nu. Men nu får jeg så mulighed for at fortælle lidt om iskemisk hjertesygdom, og specielt noget om den invasive behandling af hjertesygdom, og jeg faktisk tillader mig at fokusere på behandling af blodprop i hjertet. Så det, jeg går igennem, det er lidt om iskemisk hjertesygdom, blodprop i hjertet. Hvad er det for noget? Hvor tit ser vi det? Hvad er årsagerne? Og hvad er det for nogle symptomer, man skal være opmærksom på, hvis man tænker på blodprop i hjertet? Så vil jeg sige noget om, hvordan vi behandler blodprop i hjertet 2017. Noget om den præhospitale diagnostik, om den medicinske og den invasive behandling. Og så vil jeg give jer et indblik i, hvad det er for en forskning, der ligger bag, at vi gør det, vi gør. Som I forhåbentlig ved, så har Hjerteforeningen jo flere formål. Vi arbejder for at forebygge hjertekarsygdomme. Vi arbejder med patientstøtte, altså at støtte de patienter og pårørende, der er blevet ramt af en hjertekarsygdom. Men vi arbejder også for at indsamle midler og sætte forskning i gang, så vi kan blive klogere på, hvordan vi i det hele taget undgår, eller forstår, eller diagnostiserer, eller behandler hjertekarsygdomme. Og meget af den forskning, som finder sted, den får jo heldigvis konkrete implikationer, altså den ændrer simpelthen behandling. Og det vil jeg vise jer nogle eksempler på i løbet af foredraget. Ja, så vil jeg lige kort sige noget om, hvilken invasiv behandling det kan være nødvendigt at lave, efter man har haft en blodprop i hjertet, og så skal vi tilstræbe, at der bliver plads til nogle spørgsmål til sidst. Iskemisk hjertesygdom, det betyder hjertesygdom, der skyldes iltmangel. Iskemi, det er iltmangel. Og langt ofte så er det overforkalkning, der gør, at hjertets kransår, som jo er hjertets egen blodforsyning, hjertets kransår bliver fyldt op med et eller andet kolesterol, fedt, kalk, som gør, at blodforsyningen bliver dårligere, og blodårene kan helt eller delvis aflukkes, og så får hjertemusklen ikke den mængde ilt, den har behov for. Den allerhyppigste årsag til iskemisk hjertesygdom, det er overforkalkning. Og der er rigtig mange faktorer, som vi ved, gør risikoen for iskemisk hjertesygdom større. I kender formentlig langt de fleste af dem. Rygning, arvelig disposition, forhøjet indhold af kolesterol, for højt blodtryk, sukkersyge, inaktivitet, for stor vægt, stigende alder og mandligt køn. Nogle af de her ting kan vi jo ikke gøre noget ved selv. Vi kan jo ikke gøre for, om vi er født som mænd, eller om vi er født af en familie, hvor man har tendens til overforkalkningssygdom. Men rigtig mange af de her faktorer er jo modificerbare. Og det er jo derfor, vi alle sammen har en chance for at være med til at påvirke, at det her eventuelt ikke bliver så slemt. Fordi der er faktisk faktorer, man kan påvirke. Blodprop i hjertet, eller akut myokardieinfarkt, som også bliver forkortet AMI, det rammer ca. 9.000 danskere hvert år. Det er, som jeg skal komme tilbage til, faktisk relativt stabilt antal, der får en blodprop i hjertet. Og der er i øjeblikket mere end 50.000 danskere, der lever med en følgeren efter en blodprop i hjertet. Og hvordan er det så lige, det er med symptomerne på blodprop i hjertet? Altså det her, det er vel den helt klassiske, typiske hjertepatient. Ham her, ham tror vi på, han har blodprop i hjertet. Han er 60 år, han har en hvid skjorte og lidt for stramt slips. Han tager sig til venstre side af brystet, og så siger han, det stråler ud i venstre arm. Og så ved vi alle sammen, han har blodprop i hjertet. Eller, det kunne i hvert fald være meget forenligt med blodprop i hjertet. Lige præcis der er vi ikke så meget i tvivl. Men der er faktisk, skal man huske, rigtig mange blodpropspatienter, som ikke har ondt. Som selvom vi kan konstatere, at de har haft en blodprop i hjertet, så siger de, jeg havde ikke ondt i brystet. Det gjorde ikke ondt på mig. Jeg havde det måske nok skidt. Der var et eller andet, der ikke var, som det plejede at være, men jeg havde ikke smerte, og det gik i hvert fald ikke ud i venstre arm. Og for nogle patienter bliver det vendt om til, at når det ikke går ud i venstre arm, jamen, så kan det jo ikke være en blodprop i hjertet. Det er desværre ikke rigtigt. Der er også patienter, som faktisk slet ikke snakker om smerter eller ubehag, men som siger, at de følte åndenød. På en eller anden måde, så var deres vejrtrækning anderledes, end den plejede at være. Men alt sammen faresignaler, altså et eller andet, som er anderledes, end det plejer at være, som kommer ret pludseligt, og som patienterne faktisk godt kan sige, at det var noget helt anderledes. Så har vi alle sammen en opgave i at sige til de her patienter, hvad er det så, man skal gøre, hvis nu man tror, man måske kunne have en blodprop i hjertet. Desværre er der rigtig mange danskere, som er ydmyge og bor i udkanten i landet, og de tænker, at jeg venter til min egen læge står op en morgen tidlig, og så ringer jeg til ham. Eller til vagtlægen. Eller måske ringer jeg til datteren og spørger, om hun måske vil prøve at finde et par panodil til mig. Og der er jo ikke noget af det, der er okay, vel? Hvis der er nogen mistanke om, at det her kunne være en blodprop i hjertet, så skal man selvfølgelig ringe 112.
Og det skal man, fordi så skal man have en ambulance. Fordi ambulancen, den skal hente sin fart, fordi det her skal gå hurtigt. Fordi hvis det er en blodprop i hjertet, så er der altså en aflukning af en kransår, en aflukning af en blodforsyning til hjertemusklen, og det område af hjertet er nu i gang med at gå til grunde. Og jo før vi kan få den blodprop fjernet, jo mindre bliver skaden på hjertemusklen, og jo bedre får patienten det på den lange bane. Men der er rigtig mange af vores patienter, som faktisk skal overvindes til, at de godt må ringe 112. Der er mange, der tænker, her, så kommer der beredskabet og stigevogn og politi og brandvæsen. Det gør der jo ikke. Det er jo ikke sådan et automatkald. Man ringer jo til en telefon, og så sidder der en sundhedsfaglig professionel i den anden ende, med hvem man kan have en dialog om det her nu kunne være en blodprop i hjertet. Men mange af, specielt den ældre generation, de skal faktisk overvindes til, at det er okay at ringe 112. De synes, det er lige lidt for grove. Så de venter til dagen efter, og det er ikke... Altså, det er ikke sjældent, at vi får patienter ind, som jo har ligget et døgn, eller et halvt, eller 10 timer, og som ikke beder om hjælp, fordi det er uden for dagarbejdstid. Nå, men det skal gå hurtigt, og når nu det skal gå så hurtigt, så er der også nogen, der forfalder til at tænke, jamen, så kører vi selv. Får lige naboen til at køre, konen til at køre, vi smutter lige op på skadestuen. Og det må man jo selvfølgelig ikke. Og det ved I godt, men det er ikke alle patienterne, der ved det, og de tænker, at det tager nok lang tid, inden ambulancen kommer, så vi smutter lige ned i garagen og finder bilen. Og det skal man jo naturligvis ikke, for hvis man har iskemi, hvis der er iltmangel i hjertet, hvis der er en blodprop, så er der alle mulige risici, der er ret stor sandsynlighed for, at der går et eller andet galt med strømmen. Det behøver ikke være noget permanent, der går galt, men kortvarigt, fordi der er iltmangel. Så man kan få både for hurtig og for langsom puls. Og hvis pulsen bliver for langsom, så risikerer man at besvime, så er det ikke særlig smart at sidde og køre bil. Man risikerer altså rent faktisk også at få alt for hurtig hjerterytme, ventrikeltachykardi eller ventrikelflimmer, og dermed hjertestop. Og så er det ikke hensigtsmæssigt at køre selv, det giver sig selv. Men det giver heller ikke mening, at man sidder ved siden af sin kone, fordi konen hun kan ikke både køre bilen og så yde hjertelungeredning. Så man skal altså vente på den der ambulance, fordi så er man det eneste rigtige sted. Så 112 og vent på ambulancen. Og det første, jeg måske spørge på, at man ikke siger falkredder. Jeg er altså bare opdraget i en tid, hvor alle ambulancer, det var falkbiler, og alle de der ambulanceredder, det var falkredder. Men det er ikke, fordi jeg har aktier i falk. Men det første, ambulanceredderen gør, når de kommer ud til en patient, som har, hvor der er mistanke om blodprop i hjertet, det er at tage et EKG, altså et elektrokardiogram. Og det gør man, fordi det siger noget om risikoen for, eller siger noget om det her nu er en blodprop i hjertet eller ej. Det kan man se på EKG'et, eller man kan få kraftige signaler i EKG'et, eller indikationer i EKG'et på, om det her nu er en blodprop eller ikke. Og selvom det måske er for nogen af jer en lille smule banalt, og I har hørt det mange gange før, så er der måske nogen af jer, der ikke har hørt det så mange gange, men jeg tillader mig lige kort at sige, hvorfor er det nu, man får en blodprop? Og hvis I nu ser det her, det er hjertet, og det er sådan en skematisk tegning, og her er sådan en kransår, der løber ned på hjertets forside, og den er skåret tværs over, og så kigger man ind for enden af blodåren, ligesom hvis man kiggede ind i en vandslange. Sådan ser vores blodår ud, når vi er født. Fine og rene, og på indersiden, der er der sådan en membran, eller sådan en glat hinde, og blodåren ser fin og nydelig ud, og blodet løber ind i midten. I takt med, at man bliver ældre, så får langt de fleste af os en eller anden form for aflejring på indersiden af blodåren, ligesom man får kalk og okker på indersiden af sine vandrør. Hvis man bor et sted, hvor der er meget kalk og okker i vandet. Hvis man så er sådan en, der har lidt meget fedt, eller på anden måde er disponeret til overforkalkning, så aflejrer man lige så stille noget på indersiden af blodåren, som årene går. Og i takt med, at det bliver værre og værre, så kan I se, så bliver lysningen eller lumen, hullet inde i blodåren, bliver mindre og mindre. Og nu har man så en stabil nedsættelse af gennemblødning eller hulrummet inde i blodåren. Mange patienter vil nu kunne få symptomer på angina pectoris, altså brystsmerter. De kan ikke helt det, de vil, hvis de skal øge aktiviteten. Hvis hjertet skal yde noget mere, så kan der ikke komme helt så meget blod igennem, som der plejer at gøre. Så de vil typisk kunne få hjertekramper. Men det er stadigvæk det, vi kalder en stabil tilstand. Men hvis den der inderside, altså den her inderside af blodåren, den der lille membran, der sidder der på indersiden, hvis der går hul på den, så er det lidt som, ja undskyld sammenligning, hvis der går hul på en bums. Altså så længe bumsen er inde under huden, så det der fedtværk, det er ligesom at gemme væk, så sker der ikke noget. Men går der hul, så er der et lille sår, og så oplever kroppen det som et sår, og det her skal vi have repareret. Og det sker også, hvis det sker inde i kransårene. Hvis der går hul på den der fibrøse kappe, og det her lipidholdige materiale kommer ud og kommer i kontakt med blodbanen, jamen så er der et sår, og så begynder kroppen, eller alle koagulationsprocesserne, de går i gang, og så begynder man at opbygge en trombe. Det her igen sådan blodår, der er skåret på tværs, og der kan I se den der koronar bums. Nu går der hul på den der kappe, og så begynder blodplader og fibrin at bygge sig op. Hvis ikke den lukker blodåren fuldstændig, så siger vi, at der er en lille blodprop.
Altså, lille, fordi den ikke lukker blodåren fuldstændigt af. Der er stadigvæk plads til, at der kan komme blod igennem. Men det er en ustabil situation, og man ved ikke, hvornår den eventuelt bygger sig større op. Hvis den kommer til at se ud som den her, der lukker fuldstændigt til, ja, så har man en stor blodprop. Nu er der fuldstændig lukket af, der kan ikke komme noget blod igennem, og så har man det, vi kalder en stor blodprop. Det kan man se i EKG'et. Hvis der er en stor blodprop, så vil man mest sandsynligt få det, der hedder ST-elevation i EKG'et. Og det er derfor, ikke faldt, ambulanceredderen tager et hjertediagram og sender det ind til præhospital vurdering. Altså, før man kommer på hospitalet, sender man EKG'et ind til et hjertecenter, hvor der sidder en læge og kigger på det, er her tegn på ST-elevation. Fordi så er der tegn på en stor blodprop, så skal vi skynde os. Så skal patienten direkte til et hjertecenter. Så det man gør, det er, at man ser altså i hjertediagrammet, er det her noget, der tyder på at være en lille blodprop? Det kan man ikke altid se i EKG'et, det kan man nogle gange, men ikke altid. Eller er der noget, der tyder på, at det er en stor blodprop? Fordi de store blodpropper, de skal skynde sig til det nærmeste hjertecenter, de små blodpropper skal til det nærmeste hospital, hvor de sådan skal stabiliseres, og så skal de inden for de næste par døgn på et hjertecenter have lavet en kransårundersøgelse. Det de også gør med det samme, når de kommer ud til patienterne, det er at give patienterne noget nitroglycerin. Og det ved I formentlig også alle sammen, det er jo ikke smertestillende. Nitroglycerin er ikke smertestillende, det kan ikke kamuflere noget som helst, man kan ikke gøre noget galt ved nitroglycerin, fraset at man kan få patienternes blodtryk til at falde en lille smule. Fordi nitroglycerin virker jo udvidende på blodårene, det afslapper de små muskler i karvæggen, så blodårene fra at trække sig sammen kan afslappes og blive lidt større, så der lidt nemmere kan komme blod igennem. Så bliver det oplevet som om det virker smertestillende, fordi hvis der kommer mere blod igennem, så er der ikke så meget iltmangel. Men det er ikke smertestillende, det virker udvidende på blodårene. Og det næste ambulanceredderne gør, det er at spørge patienten, om de har acetylsalicylsyreallergi, altså overfølsomhed over for magnyl. Fordi hvis ikke man har det, så får man sådan en puttet ind i munden. Og det gør man, fordi vi ved, at hjertemagnyl eller magnyl eller acetylsalicylsyre er ekstremt potent til at hæmme blodpladernes evne til at klistre sammen. Det har vi vidst i rigtig mange år. Vi ved, at en blodprop den er opbygget af blodplader og er sådan et fibrinnetværk. Det er sådan nogle edderkoppespinds lignende klistrende tråde, som bindes sammen til sådan et koagel, til sådan en klump. Vi ved, at hjertemagnyl kan hæmme blodpladernes evne til at klistre sammen. Og i løbet af 70'erne og 80'erne fandt man også ud af, at man kunne opløse det der edderkoppespind, det der fibrinnetværk, ved at give det, der hedder fibrinolyse, altså opløsning af fibrin. Nogle har måske hørt det som trombolyse. Så i løbet af 80'erne, der udviklede man nogle stoffer, som man kunne give. Fibrinolyse, trombolyse kan man give som drop. Og der var nogen, der begyndte at overveje, om skulle man give det til patienter, der havde blodprop i hjertet, fordi så kunne man jo opløse den her blodprop, og det kunne være, at det var gavnligt for hjertet. På det tidspunkt havde man ingen behandling af blodprop i hjertet. Altså, det var bare foldede hænder og streng sengelejr og så store bønner, og så håb på, at det gik over. Man havde ingen behandling mod blodprop i hjertet. Men der var så nogen, der sagde, at det kunne være, at man kunne bruge hjertemagnyl til blodpropspatienter, eller det her fibrinolyse til blodpropspatienter. Skeptikerne de sagde, at I binde gale. Altså, hvis man giver folk sådan noget, der hæmmer koagulationsprocesserne, så begynder man jo at bløde. Det var også rigtigt. Den risiko er der selvfølgelig. Men heldigvis holdt man op med at debattere, og så lavede man et klinisk randomiseret forsøg. Altså et lodtrækningsforsøg, hvor man spurgte patienterne, vi vil være med til at indgå i et klinisk forskningsprojekt, hvor vi skal prøve at se, om vi kan generere noget viden. Og det, man ville finde ud af, det var, hjælper det at give hjertemagnyl? Hjælper det at give fibrinolyse? Eller gør vi mere skade? Så man lavede sådan et lodtrækningsforsøg, hvor man spurgte patienterne, og man fik i alt 17.000 patienter til at indgå i studiet, og de fik så enten placebo, det vil sige, de fik ikke noget medicin, det var det, der var standarden, man havde ikke noget. En anden fjerdedel fik hjertemagnyl, en tredje fibrinolyse, og en fjerde gruppe fik faktisk kombinationen både hjertemagnyl og fibrinolyse, og skeptikerne tog sig til hovedet og sagde, de kommer til at bløde, de får hjerneblødninger, de får blødninger fra tarmen, de får blødninger fra blæren, I slår patienterne ihjel. Men man gennemførte studiet, og det viste sig, at de patienter, der fik placebo, der var der inden for 30 dage, og det er det, man måler her, antallet af dage efter blodproppen, og op ad aksen her, hvor mange der er døde. Så inden for den første måned, der var dem, der fik placebo, altså ingen behandling, der var 13% døde. Af dem, der fik hjertemagnyl, der havde man reduceret dødeligheden til 10,7%, hvilket var stort set det samme, som hvis man gav fibrinolyse. Så enten hjertemagnyl eller fibrinolyse, de to ting var næsten lige godt til at reducere dødeligheden. Men gav med kombinationen, så fik man en endnu bedre effekt. Altså, så kunne man reducere dødeligheden til 8%. Det var et meget banebrydende studie, det blev publiceret i det tidsskrift, der hedder Lancet i 1988, og det blev faktisk indført som standardbehandling af blodprop i hjertet
hjertemagnyl og fibrinolyse, trombolyse. Da jeg blev læge i 1990, havde vi lige fået det ude på medicinsk afdeling i Odder, hvor jeg var turnuskandidat. Og det var det store nye, den store nye ting, vi havde i skabet, vi kunne tilbyde til patienter, der kom ind med blodprop i hjertet. De kunne få trombolyse. Fantastisk, det var den første behandling, vi for alvor fik. Lidt i samme periode fandt man ud af, at man kunne kigge ind i de der kransår. Man kunne lave kransårundersøgelser ved hjælp af røntgen. Altså man kan stikke kateter ind i patienterne og sprøjte kontrastvæske ind i blodårene og tage røntgenbilleder, og så kan man se, hvordan blodårene ser ud. Det her det er en højere kransår, en patient, der får lavet KRG, koronar arteriografi. Det her det er lavet nede for lysken. I kan se, der går sådan en kateter her op igennem billedet hen over patientens rygsøjle. Det svinger om uden for billedet, der kommer ned, og så bliver der sprøjtet kontrastvæske ind i højre kransår, og så bliver der optaget en lille film samtidig. Der er også en venstre kransår, man kan på helt på samme vis kan man undersøge kranserne, og det bliver man god til i løbet af 70'erne og 80'erne at finde ud af, at det kunne man. Indimellem så man jo så også, når man kiggede ind, at der var nogle af blodårene, der havde nogle svære forsnævringer. For eksempel den her patient, som har en meget svær forsnævring lige der. I kan måske også se, at det er en patient, der har været opereret. Der er noget stoltråd herude i venstre side af billedet. Det er, fordi brystbenet har været lukket op på et tidspunkt. Og det, der sidder der, det er ikke farligt. Det er en knap, som er røntgen fast. Nå, men altså, man bliver god til at lave kransårundersøgelser, man bliver god til at se de her forsnævringer, og så kan man tage til at tænke over, jamen, kan man ikke så ikke gøre noget ved de der forsnævringer, når nu vi har fået øje på den. Så man udviklede teknikker til at lave ballonudvidelse, og det er det, der hedder PCI. Det betyder percutan, altså vi går gennem huden, og så går vi ind i koronararterne og laver en intervention. PCI, det betyder ballonudvidelse gennem en blodåre. Og det er jo en teknik, hvor man kan føre først en metal, først sætter man sit kateter derind, så fører man metalwire derind, og så kan man trække balloner ind over den her metalwire og blæse balloner op. Så kan man udvide de steder, hvor forsnævringerne er. Man kan ovenkøbet tage sådan en lille metalgitter, en stent med derind, udvide ballonen, udvide stenten, spænde stenten af på indersiden af blodåren, klap ballonen sammen og tage den med ud igen. Ganske smart, og i virkeligheden ikke så vanskeligt. Her kan I se den her patient med den svære forsnævring. Nu har jeg så sat en... Kan I ikke se på den der, vi skal lige blade frem. Der kan I se, der sidder der en stent. I kan se to sorte prikker, og mellem de to sorte prikker, der er der en ballon, som er klappet sammen, og en stent, der er klappet sammen. I kan også se, at når nu den stent, den sidder der, så kommer der faktisk ikke noget kontrastvæske ned sydfor. Der kommer ikke noget blod ned sydfor, fordi forsnævringen var så udtalt, at bare det, at den der lille sammenklappede stent sidder der, så kommer der ikke blod igennem. Så nu skal jeg jo ikke stå her og snakke hele dagen. Nu skal jeg få den der stent udvidet, så patienten kan få blod ned i kransåren igen. Og sådan ser det så ud, når man har behandlet forsnævring. Og det er jo rigtig flot, og det er jo sådan wow og fantastisk. Så det kunne man, og man udviklede de her teknikker. Så var der også nogen, der sagde, at hvis vi kan gøre det i fredstid, at vi kan se, at vi kan behandle sådan nogle forsnævring, kan vi så ikke også gøre det, hvis patienten har en blodprop? Hvis nu patienten har en akut lukket kransår, kunne vi så også lukke dem op? Jo, det kan man da faktisk godt. Det her det er en patient, som har det skidt. I kan se, hjertet slår hurtigt. Patienten har det rigtigt. Han har det rigtig skidt. Han er ondt. Han har lukket sin højre kransår, den er lukket cirka der. Der. Nu er der så ført en metalwire ned. I kan se herude til højre i billedet, der er sådan en sort tråd. Det er metalwiren, som er røntgenfast. Den kan man se. Men der er ikke kommet noget blod igennem, selvom wiren er kommet igennem. Så kan man blæse en ballon op for ligesom at få fjernet det der, der lukker det hernede. Og når efter ballonen har været blæst op, så kan I se, så kommer der blod igen igennem blodåren. Men I kan også se, at der er et sted der. Måske kan I nå at se det. Der er der altså en forsnævring, så den skal man have gjort noget ved. Der sad altså en blodprop her, men det var jo fordi, der var en forsnævring, at den blodprop har udviklet sig, ligesom vi talte om tidligere. Nu får patienten så en stent, som bliver blæst op, og der er kontrastvæske inde i ballonen, inde i stenten, så man kan se, når man udvider den. Og efter den er blevet spændt op, den der, så ser blodåren sådan her ud. Og det er en rigtig stor blodåre. Nu flytter jeg røntgenapparatet. Så da patienten kom, var blodåren lukket, og da vi var færdige, så den sådan ud. Så det er jo også en fantastisk behandling. Altså selvfølgelig imponerende. God idé. Så stod man der i slutningen af 80'erne, 90'erne, nej, i slutningen af 90'erne og sagde, nu har vi faktisk to behandlinger til blodprop i hjertet. Vi kan lave akut ballonbehandling, eller vi kan give fibrinolyse. Hvad er nu bedst? Fibrinolysen havde den fordel, at man kunne komme ind på et hvilket som helst hospital, så kunne de tage fibrinolysen ud af køleskabet, lægge et drop og begynde at give patienten fibrinolyse. Så ville man kunne fjerne langt de fleste blodpropper. Måske ikke alle, men langt de fleste. Man ville godt nok ikke kunne gøre noget ved forsnævringen. Men man kunne fjerne blodproppen, og så fik man blodgennemstrømning. Alternativet det var så at lave den akutte ballonbehandling, men det kunne man jo kun lave på de store centre. Man ville så til gengæld kunne ikke bare fjerne blodproppen, men også fjerne forsnævringen. Så det startede man så at debattere i,
hjertemedicinske kredse, hvad er nu det bedste? Skal vi give fibrinolyse, eller skal vi give ballonbehandling akut? Der gik faktisk meget tid med at debattere det, og der var også mange fra industrien, der gerne ville være med til at se, om man kunne lave nogle undersøgelser, der kunne bevise, at fibrinolyse var bedre end ballonbehandling. Heldigvis formåede de danske hjertelæger i fællesskab med Hjerteforeningen at få lavet et nationalt forskningsprojekt, som løb af staben lige omkring år 2000-skiftet. Altså et lodtrækningsstudie, hvor man spurgte patienter, der lå på borgeren med ondt i brystet, sveden havlende, angst strålende ud af øjnene, vil du ikke være med i et forskningsprojekt, hvor vi trækker lod, om du skal blive her og have noget medicin inden for køleskabet, eller du skal tilbage på landevejen og flyttes til et hjertecenter. Der var nogen, der sagde, at vi overvejede at lave det her studie, men det kan man simpelthen ikke. Det er uetisk. Man kan ikke spørge patienter om det, når de er i den situation. Det er der heldigvis ikke kun forskere, der skal afgøre. Det har den nationale viden, og de videnskabsetiske komiteer, de tager jo stilling til, er det rimeligt at lave sådan et forskningsprojekt? Kan man generere noget, kan man potentielt generere viden, som er noget værd, som gør det rimeligt at udsætte patienterne for det her spørgsmål? Og det sagde de ja til. Så studiet gik i gang, støttet af Hjerteforeningen, og det var stort set alle danske hjertecenter, der bidrog. Projektet gik ud på, det hed Danami 2-studiet, projektet gik ud på at undersøge, om patienter med stor blodprop i hjertet havde bedst af at blive behandlet med fibrinolyse, eller havde bedst af at blive transporteret til et hjertecenter og få lavet en primær PCI, altså en akut PCI. Det var meningen, at man skulle have undersøgt mange tusind patienter, men da man havde randomiseret, altså trukket lod mellem de første 1600 patienter, så blev studiet stoppet af Sikkerhedskomiteen. Det er sådan, når man laver kliniske forskningsprojekter, at så er der en sikkerhedskomité, som sidder og overvejer, eller overvåger, hvordan går det med det her projekt. Og i det øjeblik, de vurderer, at nu er der faktisk et svar på det spørgsmål, man stillede, så stopper de studiet. Så er der ikke grund til at undersøge flere patienter, fordi nu har vi fundet et svar. Og det, man ville vide, det var altså, hvordan går det de her patienter inden for de første 30 dage? Bløder de op i hovedet af hjerneblødninger? Dør de af nye slagtilfælde? Eller dør de i det hele taget? Eller får de en ny blodprop inden for de første 30 dage? Igen som før, så kan I se ud af den ene akse antallet af dage, fra man har fået blodproppen, og op af den anden akse, hvor mange patienter, der enten dør, får en ny blodprop, eller får et slagtilfælde inden for de første 30 dage. Og de patienter, der fik fibrinolyse, der var der 13,7%, der ramte en af de tre ting. Hvorimod de patienter, der fik ballonbehandling, der var det kun 8%. Og det var så stor en forskel, og statistisk sikker en forskel, at man stort set i løbet af få uger lavede behandlingen af blodprop i hjertet om. Fra at vi havde brugt fibrinolyse som standardbehandling til alle patienter, så blev det nu akut ballonbehandling, der var standardbehandling, og det er det i dag. Og Danmark har været foregangsland. Rigtig mange europæiske lande og andre lande i verden er dybt misundelige over vores logistik og vores infrastruktur og vores opbygning omkring behandling af blodprop i hjertet, fordi vi har formået at gøre det rigtig, rigtig strømlignet, og det er altså et tilbud til alle danskere, frasæt dem, der bor på Færøerne og Grønland. 24-7, 365 dage om året. Så det vi gør, når vi har patienter, der vi har mistænker for blodprop i hjertet, det er, at vi gør, hvad vi kan for at lave præ-hospital diagnostik. Vi forsøger at undgå at spille tid på først at køre ind på et hospital for at få taget hjertediagrammet. Vi har oplært ambulancereddere til at tage et hjertediagram og sende det, så vi kan lave diagnostikken helt derude, hvor patienten er. Og så laver vi det, der vi kalder telemedicinsk visitation. Vi bestemmer os for, skal vi køre til højre eller skal vi køre til venstre. I stedet for at køre på det nærmeste hospital, så vælger vi en gang imellem at køre længere væk, fordi vi skal til det store center, og så sparer vi noget tid på det. Så man bliver altså transporteret direkte enten i ambulance eller i helikopter, og så kommer man ind og får lavet akut ballonbehandling, altså primær PCI. Det er standardbehandlingen i dag. Som jeg startede med at sige, så er der stadigvæk rigtig mange danskere, der bliver ramt af en blodprop i hjertet. Det falder en lille smule, men det er cirka 9.000 danskere, der hvert år får en blodprop. De her tal kan jeg fortælle jer, eller kan jeg vise jer, og dem kan I også selv gå ind og finde. Vi har etableret det, vi kalder hjertetal.dk. Siden er lige nu under opdatering, der var inde i går, der stod den, den er klar igen i morgen, den 21. Men ellers så hedder den www.hjertetal.dk, og der kan man finde tal om hvad som helst. Det er statistisk materiale, som vi laver i samarbejde med Statens Institut for Folkesundhed, og I kan finde om hvad som helst. Altså fordelt på geografi og på alder og på køn og forskellige diagnoser og behandlinger. Så det er faktisk meget... meget interessant at se, og hvis ministeren står og mangler nogle fakta, så gå ind på vores hjemmeside, eller gå direkte på www.hjertetal.dk. Så, der er stadigvæk mange, der får en blodprop i hjertet, men det glædelige er,
at der er færre, der dør. Der er væsentligt færre, der dør af blodprop i hjertet. Det, I ser her, det er udviklingen fra 2006 og frem til 2014. Og de blå, det er mænd, og de røde, det er kvinder. Og dødeligheden af blodprop i hjertet, den falder. Og det er fantastisk, og det er jeres og vores skyld. Det er fordi, vi bliver bedre til at behandle patienterne, vi bliver bedre til at diagnostisere patienterne, vi bliver også bedre til at forebygge. Vi er simpelthen bedre til at... Ja, patienterne er i bedre stand, havde jeg sagt, hvis de endelig får en blodprop. Så hjertedødeligheden går pænt nedad, og det er fantastisk. Virkelig fantastisk. Men det betyder, det skal jeg ikke beklage, at hjertepatienterne lever, men det betyder jo, at der er flere, der lever med en hjertekarsygdom. Altså, når man ikke dør af sin blodprop i hjertet, så skal man jo leve videre i livet med følgerne eventuelt efter en blodprop i hjertet. I dag estimerer vi, at der er 466.000 danskere, der lever med en hjertekarsygdom. Det er sådan set rigtig mange. Det er rigtig mange danskere, det er rigtig mange familier, der er berørt af enten at være syge eller at være pårørende til en, der har en hjertekarsygdom. Så i og med, at der er flere, der overlever en blodprop i hjertet, så er selvfølgelig også flere, der skal leve videre med følgerne af en blodprop i hjertet. Og en af de farligste følger af en blodprop i hjertet, fra set hvis man dør, det er, hvis man får store arvævsområder. Altså hvis den iltmangel i hjertet står på i lang tid, så er der store områder af hjertemusklen, der tager skade, og det ender med at blive til arvæv. Og arvæv, det er ikke bomstærkt, det kan ikke pumpe, det kan ikke bidrage til at yde en god uddrivning af i hjertet. Så hvis man får arvæv eller infarkt, så kan det risikere at give nedsat pumpekraft. Og får man nedsat pumpekraft, jamen så er en af de hyppige konsekvenser af det, det er, at man får det, vi kalder hjertesvigt. Og hjertesvigt, det er jo, når hjertet ikke yder den indsats, det burde eller skulle. Og patienten har symptomer på, at der ikke er en tilstrækkelig blodgennemstrømning i hjertet. Hjertesvigt er et helt emne for sig selv. Der er rigtig mange danskere, der lever af hjertesvigt, der også lever med hjertesvigt. Der er mange, der ikke har det, fordi de har det. De har ikke haft en blodprop i hjertet. De har måske overforkalkningssygdomme, som har svækket hjertet generelt. Men der er også masser af andre årsager til at få hjertesvigt. Det er ikke kun blodprop i hjertet, der kan give det. Men blodprop i hjertet kan også give et arvæv, som kan give hjertesvigt. Og der er nogle af de patienter, som har hjertesvigt, som vil få behov for en pacemaker. Ikke sådan en generel pacemaker, men en pacemaker, fordi de har store arvævsområder. Hvis man har et arvævsområde, så er der risiko for, at man får kluder i strømmen. Altså ligesom det er, når det står på akut, men der er iskemi i hjertet, så vil et arvævsområde også disponere til, at man får arytmier, ventrikulære, livstruende arytmier. Har man haft sådan et tilfælde med hurtig hjerte, altså ventrikulær takykardi eller ventrikelflimmeret, og man har et arvævsområde i hjertet, så vil man blive tilbudt det, der hedder en ICD. Nogle kalder det en Anja Andersen pacemaker, men altså det er en implanteret hjertestarter, som overvåger, om hjerterytmen løber for hurtigt, og som så kan slå til og bryde hjerterytmen, hvis man får takykardi. Vi ved også, at hvis man har hjertesvigt og har en ejection fraction, altså en EF, en pumpekraft, en uddrivningsfraktion på mindre end 35, så selvom man ikke har haft de her livstruende arytmier, så er man i ret stor risiko for at få det, og så tilbyder vi en profylaktisk ICD. Så hvis man efter har haft en blodprop i hjertet, får hjertesvigt, hvis man så efter man er blevet sat i rigtig god medicinsk behandling og blevet genoptrænet og medicinsk optitreret, stadigvæk har en pumpekraft, der er nedsat til 35%, så er der indikation for at få tilbudt om en profylaktisk ICD. Og så vil I måske høre, at der er nogen, der får tilbudt det, der hedder en BIV, altså en biventrikulær pacemaker. Det er en pacemaker, som har tre ledninger, og som hjælper hjertet med at trække sig mere synkront sammen. Og det er fordi, at der er nogle patienter, når de får hjertesvigt, så får de grenblok. Og det er igen noget med det elektriske system. Normalt løber strømmen ned ad en hovedvej, og så løber den i to grene, og så løber den ned de to steder, så hjertet kan trække sig sammen på samme tid. Hvis man får et grenblok, så den ene gren, den bliver blokeret, så skal strømmen løbe den ene vej, og så skal den løbe baglæns over på den anden side. Og så bliver hjertets sammentrækning, den bliver forskudt. I stedet for, så bliver den sådan der. Så det bliver asynkront, og det kan sådan en biventrikulær pacemaker, den kan hjælpe med at stimulere elektrisk på begge sider på samme tid, så hjertet kan trække sig lidt bedre sammen. Så nogle hjertesvigtspatienter, som har grenblok i EKG'et, og asynkron kontraktion, det er godt nok nogle svære ord, de kan blive tilbudt sådan en biventrikulær pacemaker. Det er ikke alle, men nogen. Så er min tid sådan set, og det kalder man så også kardiel resynkroniseringsterapi,
et CRT-system. Så hvis jeg hører, at patienten får et CRT-system, så betyder det resynkronisering, og nu kan jeg se, at min tid er gået. Så nu skal jeg heldigvis slutte med at sige, at bare sådan lige for at rekapitulere, husk, ring 112, hvis der er noget, der mistænker blodprop i hjertet. Sørg for præhospital diagnostik, telemedicinsk visitation og direkte til centret, akut ballonbehandling, måske en ICD eller en biventrikulær pacemaker, men frem for alt en rigtig god medicinsk behandling, en rigtig god rehabilitering, en god behandling af risikofaktorer, ned med blodtrykket, ned med sukkeret, op med motionen, af med røgen. Sådan er, sådan er behandlingen.